Godmorgen. I dag der er det den 30. juli 2015, og det er dag 11 i min vlog, og klokken den er 6:22, tror jeg. Ja, og jeg skal op. Jeg skal ned og stråle her klokken 9:10. Så jeg skal snart op, så jeg kan nå det. Ja, det var bare for nu. Vi snakkes ved senere. Hej hej. Det er helt fint. Grunden til, at jeg går så meget op i, om jeg får øjenvipper og sådan, jamen det er simpelthen fordi, så kan jeg begynde at lægge mascara på igen. Og det glæder jeg mig jo til. Så kan jeg få mascara på øjenvipperne. Ja, sådan er det jo. Sådan er det jo som pige. Men jeg har også set, når jeg bare har lagt med makeup på, så er det jo bare sådan en sort streg der, så ligner det, at jeg har mascara på. Ja, så jeg glæder mig rigtig meget til de der øjenvipper, de kommer. Ja, det var bare for nu. Hej hej, jeg er i gang med at vaske tøj. Nå, det er sådan lidt sjovt, fordi nu kommer nu kommer min computer. Tror jeg nok. Ser sådan ud, jo. Den ser stor ud. Og lige om lidt, så ringer det på døren, så skal I bare se mine. Det ser så sjovt ud. Så det bliver jeg lige nødt til at filme, når det ringer på døren. Jo, det er den. Ikke også, Mina? Det var min computer. Og så I lige, Mina, hvordan hun skred. Det gør hun hver gang, der det banker på døren eller ringer på. Så skrider hun. Nå, vi kan se vidunderet. Jeg er ikke lige pakket den ud endnu. Men her er min nye computer. Juhu! Ja, så kan I se, når jeg er pakket op lige om lidt. Jeg glæder mig. Juhu! Men alle mine ting, de er ikke kommet endnu. Så det venter jeg også lige på. Men computeren og skærmen er kommet. Så, det er skønt. Hihi. Jeg er glad. Nu. Vi ses. Hej hej. Nå, jamen. Ja, nu er jeg kommet, jeg ved ikke, halvvejs måske. Men i hvert fald pakket min skærm ud. Ja. Og computeren står lige der. Ja. Jeg ved godt, der ser rodet ud nu, men det skal jeg nok få styr på, når jeg har pakket det ud. Det hele. Ja. Vi ses lige om lidt igen. Hej igen. Nå, ja, jeg skal jo selvfølgelig bruge mit keyboard. Jeg skal jo tage sådan nogle bogstaver, tal og så videre. Men nu er den pakket ud, og
sådan noget. Vender vi bare på keyboardet. En mus og et webcam. Så. Sådan sidder mit vidunder ud. Ja. Og jeg har også selv samlet den. Jeg er så dygtig. jeg har også været, kan det være egentlig. Ja, jeg vil bare lige vise jer det her. Jeg er bare så glad. Ja, så regner det sgu lidt igen. Jeg synes ellers, jeg har hørt nogle torden, nogle lyn og sådan noget. Tordenvejr. Og her har vi så vidunderen, der er sat til. Bare lige sige godnat alle sammen. Det er så rigtig, rigtig godt. Klokken den er 1:47 nu. Jeg skal op ved 9-10-tiden. Så jeg skal først have stråler i morgen klokken 15:10. Så det er jo skønt. Ja, vi ses i morgen. Hej hej, sov rigtig godt. Som I kan se, så klokken 2:30. Jeg kan ikke falde i søvn. De larmer. Eller de larmede. Ovenpå min nabo. Så jeg prøver på at falde i søvn sammen med mine her. Hvad skal der blive? Ja. Jeg kan ikke falde i søvn. Så jeg vil lige snakke til jer. Men Monique, jeg snart falder i søvn. Nu larmer det ikke så meget mere. Så. Ja. Endnu en gang. Simon. Når jeg stopper, så lægger jeg den her video ud til jer, som I kan se. Så. Hej hej, vi ses i morgen.